I Frans Henningsens maleri En begravelse fra 1883, der kan man se nogle meget store revnedannelser i den hvide farve. De har ikke oprindeligt været der, men det er sådan, at netop i sådan et meget tykt malet farvelag, som er sneen i billedet, der bruger man i det her tilfælde, tror jeg, det blyhvidt, som er en rigtig god tørrende oliefarve. Den tør også hårdt op, og når så maleriet, som er malet på lærredet, med tiden reagerer på luftens fugtighed og skiftevis trækker sig sammen og udvider sig, så er især de lyse farver med meget blyhvidt utilbøjelige til at kunne følge med. Og så revner farven og viser sig nogle meget store revner, som nogle gange kan være lidt svære at se bort fra, især hvis lyset skinner ind på det fra vindue eller loftsbelysningen. Den blyhvide farve har gode dækkende egenskaber, og den kan blive rigtig tyk og pastost malet, og det er noget helt andet i Lundbys billede.